Altså, jeg synes, det har været utrolig inspirerende at være sammen med andre faggrupper, som sidder lidt i den samme rolle, som jeg gør, men et helt andet fagområde. Og det har forandret for mig egentlig i min hverdag, er, at jeg har fået mere struktur på nogle af de ting, som jeg har gjort i forvejen, min rolle på arbejdspladsen. Og jeg er blevet bevidst om nogle af de metoder og redskaber, som jeg har brugt, og jeg har fået ny inspiration. Teoretisk, det har været rigtig godt. Jeg har sat gang i nogle nye former, egentlig som i forhold til den kompetenceudvikling, som jeg gerne vil give mine kollegaer og medarbejderne. Og der er jeg blevet... har jeg lært en masse redskaber, som jeg bruger.